PVC polyvinylklorid. Af Niklas, Tobias, Mathias og Lasse. Det er sikkert. Strukturformlen, som ser ud som den gør på det billede her, enden nede i højre hjørne indikerer egentlig bare, hvor mange gange den kan kopieres utallige gange. Hvis man nu bare tog og kopierede det og satte ind. Der skal forbindes klorid til for hver gang der er 2 carbonatomer, og så derpå skal der 3 hydrogenatomer. Og ellers så skal man bare kopiere den, som den ser ud nu. Præcis. Forbruget af PVC På global plan var i 2009 35 millioner tons, og i Europa lå forbruget på 8 millioner tons, hvilket svarer til 15% af det samlede plastforbrug i Europa. Grafen viser, hvor mange kilo PVC der blev brugt per person, og den røde søjle viser for 1999, og den grønne søjle viser det forventede forbrug i år 2005, som er lidt mindre end det egentlig er i dag, fordi at PVC har vist sig at være giftigt. Fordelingen af PVC-forbruget i år 2000 var PVC-forbruget 5.600.000 tons i Vesteuropa, og det blev fordelt over mange forskellige ting, og det kan ses på diagrammet her, hvor der blev brugt 25% til profiler, og 18% til folier, og 26% til rør, og så en masse andre småting. Men det kan jeg selvfølgelig læse. Fremstilling af PVC. PVC fremstilles ved hjælp af råolie og salt, altså natriumklorid. Til produktionen bruges der 57% salt og 43% olie, og man benytter blandt andre en proces, der hedder substitution. Hård PVC og blød PVC. Klor og stor elektronegativitet gør, at PVC PVC er et hårdt materiale. Det kan gøres blød med phthalan. Der findes dog også andre alternativer end phthalan. Og phthalan er det gift. Nu er det slut. Bum. Færdig.